vi lave en kult challenge med mælk og vand, og jeg skal bare have en kult uden noget som helst i. Det er første gang, vi viser vores flotte ansigter. Og vi har tænkt os at gøre det her, fordi at vi var nede i Rema, og så vi en kult og tænkte, hvorfor ikke? Så ja, lad os komme i gang. Jeg starter. Jeg tager indhold maksimum koffein. Ja, der står maksimum koffein, så vi kan sikkert jeg starter med mit glas. Get high. Kom så. Hallo, husk lige, der skal være nok til alle. Og lige sidst. Åh, det er så lækkert ud, mand. Det skal læske. Mikkel, du har ikke engang fået det nu, du er helt hyper. Og så tager vi noget mælk i. Der skal mere i, mand. Mere i, mand. Så held nu mere i. Ej, okay, måske ikke. Mere, skal vi have mere i? Ja, der skal sgu da mere i. Okay, lidt mere. Altså sådan der. Okay, fint. Og så tager vi Og lidt mælk, let mælk. Har vi noget, hvor kaster du op, hvis det smager dårligt? Det ved jeg ikke. Så er det også i mit. Det er det her, de vil have mig til at drikke. Ja, det er så dig selv, der har sagt, du vil gøre det, men okay. Og mit ligner bare normalt. Ja, og mit der ligner sådan der. Skal der nok til flere glas, drenge? Skal vi altid drikke på samme tidspunkt? Ja. Okay, dreng, skål! Mit smager 3 2. Det smager faktisk meget godt. Det smager af tyggegummi, sådan lidt sur tyggegummi. Og det her, det smager faktisk okay godt. Det skal du prøve. Gratis reklame for kult. Det smager fucking godt, mand. Ja, det smager godt. Så det ser klamt ud. Det er sådan klummer. Det ser totalt grimt ud, mand. Kunne det bare vise det? Igen. Det ser grimt ud. Jeg skal gøre det, jeg tænker. I er sådan klumper, mand. Det smager godt. Prøv det. Ja. Kulten her, den har kostet 14 kroner eller sådan noget. Og mælk koster en pinde. I Rema. Skal vi ikke lige have lidt mere? Bare lidt til at fejre succesen. Det smager ikke. Nej. Det smager faktisk godt. Jeg vil sige, den alle 3. Prøv bare helt lidt i. Nå, skal vi se. Og sige farvel igen. Jeg kommer til Nu er der bare klumper i til sidst, mand. Så prøv at se. Det smager ikke noget. Nå. Det smager ikke noget. Skal vi til at sige farvel nu, eller hvad? Nå. Kom her. Nej. Kom her. Kom her, William. Kom Så er her. det også der bøsser. Tak fordi I så med. Husk at give videoen et like og Og husk at subscribe. subscribe. Der var. Hej. Hej. Hvor hælder man derud?